Hej og velkommen til denne video fra Vækkerløse Sogn. I dag er det søndag den 17. januar 2021. Søndagen i dag hedder i kirken for anden søndag efter Hellig Tre Konger. Og evangelieteksten hedder det. Til i dag, den er fra evangelisten Johannes fra hans andet kapitel vers 1-11. Det er en af de kendte tekster, det kan I høre, når jeg har læst den op lige om et øjeblik. Den lyder således. Den tredje dag var der bryllup i Kana i Galilea, og der var Jesu mor med. Også Jesus og hans disciple var indbudt til brylluppet. Men vinen slap op, og Jesu mor sagde til ham, de har ikke mere vin. Jesus sagde til hende, hvad vil du mig, kvinde? Min time er endnu ikke kommet. Hans mor sagde til tjenerne, gør hvad som helst, han siger til jer. Der var der 6 vandkar af sten. De stod der efter jødernes regler for renselse og rummede hver 2-3 spande. Jesus sagde til dem, fyld karrene med vand. Og de fyldte dem helt op. Og han sagde til dem, øs nu op og bær det hen til skafferen. Det gjorde de så. Men da skafferen havde smagt på vandet, der var blevet til vin, han vidste ikke, hvor den kom fra, men det vidste de tjener, som havde øst vandet op, kaldte han på brudgommen og sagde til ham, man sætter ellers den gode vin frem først, og når folk har drukket godt, så den ringer. Du har gemt den gode vin til nu. Dette gjorde Jesus i Kana i Galilea som begyndelsen på sine tegn og åbenbarede sin herlighed, og hans disciple troede på ham. Amen. Som jeg har sagt så mange gange før, så er det en besynderlig tid, vi lever i, en usikker tid og bekymrende tid. Det har det været længe, og det er det absolut stadig. Selvom tiden rummer mange ting, selvom forskellige ord og begivenheder fyrer omkring os, særligt i nyhedsstrømmen, såsom stormen på kongressen, rigsretssager her, der og alle vegne, nye europæiske ledere for fremtiden og meget andet, så er det pandemien, der stadig påvirker os alle allermest. Selvom vi måske ikke tænker på den hele tiden, og det skal vi heller ikke, så påvirker situationen os alligevel alle steder. Det meste er lukket, det meste er aflyst. Vi ser meget få mennesker, og de steder vi kan gå hen, er med restriktioner og begrænsninger, mundbind og håndsprit. Også i kirken. Ja, også i kirken, hvor vi stadig kan fejre gudstjenester sammen, netop fordi myndighederne mener, at det absolut er forsvarligt, når vi gør, som vi gør, og fordi kirken er noget mere og andet end blot et kulturtilbud. Og så må vi ikke synge, og vi skal sidde med afstand og bruge mundbind og håndsprit osv. Så vi gør det så godt vi kan. I kirken der samles vi meget få mennesker, kun op til 24, men med god afstand. Men hvem trænger egentlig ikke til en god fest? Hvem trænger ikke til en fest, som den man hører om i dagens evangelietekst, sådan en bryllupsfest? Altså på den måde at være sammen med andre i festligt lag, hvem trænger ikke til det? Hvem trænger ikke til fællesskabet, til nærheden? Til at være sammen, uden usikkerhed, uden bekymringer, uden restriktioner og uden begrænsninger. Det tror jeg, de fleste trænger til. Jeg trænger også til det. Jeg trænger til de der gudstjenester, vi havde for indtil for et års tid siden, hvor vi ikke skulle tælle, hvor vi kunne synge sammen og mærke kirketaget lette, fællesskabet blomstrer og lovsangen tone.
Men det kan vi så desværre ikke nu. Vi må være tålmodige og vente. Men en festlig begivenhed hører vi netop også om i dag. For nogen betyder det måske, når de hører denne fortælling, at savnet, ensomheden og hvad det ellers medfølger lige i øjeblikket, det kommer tydeligere frem, når vi hører om en fest i dag. Hos andre, der kan det måske ligefrem fremkalde en provokation. Ligesom når man sådan vifter med noget bestemt foran en, der bare trænger til det. Eller måske ligefrem er afhængig af den givende ting. For der er vitterligt ikke meget festligt over de dage, vi lever i lige nu. Men dagens tekster passer også ind i tiden lige nu. Til alle tider har det altid været sådan, at vi mennesker må forholde os til dobbeltheden i vores liv. Ja, ikke kun til liv, til livet, vi må også forholde os til døden. Sådan er det også i dag. Selv på trods af tidernes skiften, så er det dog noget, der aldrig stopper. Der aldrig ender. Virkeligheden, det er livets virkelighed, det er liv og død. Livet, det første, det lever vi, det kæmper vi for. Det kæmper vi med, det glædes vi ved, og nogle gange så græder vi over det. Det sidste, døden, det kan vi også nogle gange græde over, men vi taler helst ikke om den. Trods det faktum, at vi alle ved, at døden eksisterer og kommer til os alle. Vi lever dog nu i en tid, hvor både liv og død, ja begge, både liv og død, står tydeligt frem for os alle. For vi må passe på vores liv for at undgå døden, eller i hvert fald for at udskyde den så lang tid vi nu kan. Det kan vi gøre ved at forsikre os, ved at tage forbehold, følge restriktioner og begrænsninger, ved at passe på, og for de fleste, ved at vente på den her flokimmunitet og gøre det, man kan for det. Med dagens tekst med brylluppet i Kana har vi også den her dobbelthed. Selvom det er en bryllupsfest, så kommer der den også med fortællingen, så kommer også den fortælling, livet og døden, når man læser mellem linjerne og bagom. Bibelen rummer en del fortællinger om tegn på guddommelighed eller på Guds nærvær. Og lige nu i kirkeåret her i Hellig Trekongertiden, der er teksternes intention at skabe et forløb, hvor endemålet er at se Guds ansigt. Og i den forbindelse er det ikke døden, men livet, der er resultatet. Hvis man læser i begyndelsen af Bibelen, så kan man læse om, at på Guds bud, der afslørede Moses med sin stav Nilens vand som blod. Han tog sin stav og stak ned i Nilens vand, der blev til blod. Det var den første af de mange plager, en form for dødstegn, i hvert fald en kraftig advarsel. I dagens tekst, der hører vi om, Jesus forvandler vand til vin. Og det er det første under, Jesus gør, der virker som livstegn. I kirken, der bruger vi vinen i gudstjenesten som Jesu blod, hvorfor man kan sige, at dødens element bliver brugt i livets tjeneste. På en anden måde, så kan man sige, at det her første tegn, som Jesus gør, at han forvandler vand til vin, som senere bliver efterfulgt af mange andre under og tegn. Det er begyndelsen på forklaringen af Guds tilstedeværelse blandt os mennesker. Det er for at vise dem dengang og også i dag, at Guds søn både er menneskelig og guddommelig, og at han er en del af vores treenige Gud, der dermed er blandt os mennesker, både i glæde og sorg, til hverdag og fest, i tider med restriktioner og tider uden, i tryghed og utryghed. Jeg tror, der er flere i øjeblikket end normalt, der tænker på døden. Særligt når vi hører de daglige smittetal, der altid bliver afsluttet med dødstallet.
selvom døden er naturlig. Den kommer til os alle. Ja, trods det, at vi måske kæmper imod den, så er det alligevel trist og hårdt at høre om i øjeblikket, når man får de daglige opdateringer. Så mange smittede, så mange indlagte og så mange døde. Måske kan vi finde en form for trøst i det faktum, at Jesus Kristus, Guds søn, der døde på korset, Guds søn, der gjorde mange tegn og under, som viste os mennesker sin guddommelighed, at han døde på korset for os. Det gjorde han for, at uanset hvad der sker i vores liv, uanset hvordan det arter sig, uanset hvad vi gør, siger eller tænker, uanset hvem vi er, så ender det altid godt. Vi er ikke perfekte. Det er der ingen af os, der er, ej heller jeg. Men vi er alle Guds børn. Og til det evige rige, hvor livets evighed har besejret døden, har vi alle lov til at håbe og tro på, at vi kommer til. Det har Jesus lovet os. Indtil da, så kan vi huske os selv og hinanden på nogle ord, som også hører til dagens tekster. Jeg har ikke læst dem op her, men det er fra epistellæsning, som det også hedder. Det er en af de to andre tekster fra Bibelen, som bliver læst i kirken. Det er fra Paulus' brev til romerne, også kaldet romerbrevet. Det er ord, der også har betydning i dag. Det har de til alle tider, men nok også særligt i dag. Det er også ord, jeg bruger nogle gange som konfirmandord til konfirmanderne. Jeg synes, det er meget smukke ord. Og lige netop nu tror jeg, de også får en dybere betydning. Nemlig ordene. Vær glade i håbet. Udholdende i trængslen. Vedholdende i bønnen. Og til det siger vi lov og tak. Og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen.